Velkommen til denne helingsmeditation. Formålet er at afbalancere og frigøre energi i dine chakraer og dine indre legemer. At forstærke forbindelsen til din indre kerne. Og hæve dine vibrationer og forbinde dig med dit højere selv. Find dig en behagelig stilling, hvor du kan slappe af. Sæt dig godt til rette. Og luk dine øjne. Og fokuser nu på dit åndedrag. En dyb indånding og langsom udånding i din egen rytme. Ånd ind i din krop. Begynd at slappe af i maveområdet. Ånd lidt dybere end normalt. Og for hvert åndedrag, giv slip. Giv slip på spændinger i kroppen. Giv slip på alle tankerne. Og tillad dig selv at slappe mere af. Og som du sidder der, mærk den støtte, det underlag, der holder dig, den fysiske kraft. Mærk den stabilitet, der støtter din krop. Vær et vidne til alle fornemmelser, alle lyde, alle sansindtryk. Træk vejret langsomt, indånding og udånding.
Og vær opmærksom på luften, der rører din hud. Fornem himlen højt over dig. Og horisonten, der strækker sig hele vejen rundt om dig, rundt om jorden. Og mærk jorden nedenunder dig. Og flyt nu din opmærksomhed til dit indre hjertecenter. Og ånd lidt i din egen rytme ind og ud, igennem hjertet, i brystet. Og vid, at du er forbundet fra dit eget hjertecenter til sjælens hjerte, dit højere selv. Og det kan du visualisere ved at se en rose af gylden stråle, lysende og snoet de to stråler fra dit indre hjerte og op igennem toppen af dit hoved og videre op til et strålende lys over dig. Dit højere selv, din essens, dit ophav, kan ses som et lysende punkt, et hjerte eller en stjerne. Og du er dybt forbundet med dit højere selv. Og fortsæt nu med at trække vejret bevidst. Giv slip på dine tanker. Så der ikke længere er nogen uønskede tanker, du skal holde fokus på. Giv slip på dagens oplevelser. Alle bekymringer. Bring din energi tilbage til din krop og dit hjerte og din vejrtrækning. Her og nu. Træk nu vejret ind fra dit højre selv, hele vejen ned til dit rodchakra
for enden af dit haleben, i området omkring dit bækken, og inviterer en rubinrød farve ind i dette område. Lad området åbne sig og blødgøres med dit åndedræt. Lad dit rodcenter blive næret af det rubinrøde, og lad dit åndedræt tilføre livskraft. Og rodcentret handler om at høre til. På et meget dybt plan at høre til. Se nu, hvordan dine rødder går ned, forbinder sig med jorden under dig, dybt ned. Og fyld disse rødder med den rubinrøde farve. Lad dem give dig styrke. Og du bliver ganske nærværende, helt nærværende, her og nu. Og lad rodcentret tage ind, hvad det har brug for. Af næring, af rubinrød farve og livskraft. Og sig til dig selv: jeg er lige her, hvor jeg skal være. Jeg har retten til at være her, præcis som jeg er. Jorden støtter mig og holder mig. Og når du er klar til det, lader du din opmærksomhed bevæge sig op imod din mave, lige under navlen, til dit hara-center, centret for kreativitet, nydelse, valg,
og følelsesmæssig intelligens. Du trækker vejret ind og ud igennem dette center. Du lader hare udvide sig og blødgøres via dit åndedræt. Du trækker langsomt farven orange ned fra dit højre selv og ind i hare, dit sakrale center. Du ånder den orange farve ind og ud og lader stedet fyldes med næring og livskraft. Og via dit åndedrag finder dette center balance, kraft og motivation. Og du lader området blive helt fyldt med orange. Og sig til dig selv: jeg ærer mine behov, og jeg tillader mig selv at blive næret. Rolig indånding og giv slip på hver udånding. Og når du er klar, flytter du opmærksomheden op til solar plexus, området lige under brystbenet. Solar plexus er dit chakra, der holder personlig kraft og styrke. Træk vejret ind i området og tillad solar plexus at blødgøres, at åbne op og udvide sig. Træk nu vejret ind fra dit højre selv og bring den solgule farve med dig. Du ånder gul, solgul farve ind i solar plexus, ind og ud. Solskins farve. Og lad solen skinne i området. Lad solar plexus fyldes op og næres. Og mærk, at det er godt at være dig. Og lad det chakra tage alt det gule ind, det har brug for.
Og sig til dig selv: jeg værdsætter mig selv, som jeg er. Jeg kan ikke sammenlignes med andre. Jeg er mig selv. Og når du er klar, så bring opmærksomheden op til hjertecentret midt i brystet. Chakraet for betingelsesløs kærlighed og selvudvikling. Og en roligt ind og ud igennem hjertecentret. Lad det udvide sig og åbne sig gennem åndedrættet. Træk vejret ind og bring farven grøn ned fra dit højre selv. Grøn er forårets farve. Du kan også hente rosa, hvad end der føles bedst. Og ind og ud igennem hjertet. Og fyld dit hjertecenter med fornyelse, med helende energi og kærlighed. Og lad dit hjertecenter optage alt, hvad det har brug for. Lad det blive fyldt. Og du siger til dig selv: jeg er elsket, og jeg tillader mig selv frit at modtage og give kærlighed. Jeg er næret af selve kærlighedens kraft. Og flyt nu energien op til halsen og din opmærksomhed til strubecentret, centret for personlig vilje. Ånd ind og lad området omkring halsen blødgøres og lad det åbne op. Og træk nu en blå farve ned fra dit højre selv. Blå som himlen. Ånd ind himmelblå i dit halscenter. Lad det åbne op, blive blødere. Og frigør noget af behovet for personlig kontrol. Giv slip.
Den himmelblå åbner for selvudfoldelse og kreativitet. Tillad dit strubecenter at fyldes med, hvad det har brug for. Den blå farve vibrerer i hele området. Du siger til dig selv: jeg hører og udtaler min sandhed. Jeg udtrykker mig frit. Jeg tillader mig selv at flyde med livets strøm. Og når du er klar, flytter du dit fokus op til området imellem øjenbrynene, til dit tredje øje, centret for intuition og visdom. Og lad området blødgøres og åbne op, når du trækker vejret ind i det tredje øje. Og fra dit højre selv bringer du farven indigo ned til dit pandechakra. Dyb, fløjelsblå, violet som nattehimlen. Fyld dit tredje øje med indigo. Lad det afbalancere. Bringe dig klarhed, forståelse og indsigt. Lad dit pandechakra absorbere alt, hvad det har brug for fra denne dybe indigo farve. Og sig til dig selv: alt udfolder sig, som det skal.
Ånd roligt. Og bring langsomt din opmærksomhed op til dit kronecenter på toppen af dit hoved. Dit enhedschakra. Og tillad kronecentret at åbne sig og blødgøres. Og fra dit højre selv bringer du nu en lys violet eller en hvid farve ned i dit kronecenter. Og bad forsigtigt dit kronecenter i din farve. Lad harmonien blive genoprettet. Og lad dit kronechakra tage ind alt, hvad det har brug for. Og sig til dig selv: jeg er et med universet. Jeg er et med alt. Fokuser nu igen på dit åndedræt, og din opmærksomhed går til hele dig, helheden i dit væsen. Krop og tanke og følelser, krop og sjæl og ånd. Og sig til dig selv: jeg er hel. Jeg er, som jeg skal være. Og tillad denne bekræftelse at fylde dit væsen. Tag den ind i alle områder af dig selv. Og langsomt lukker du dine chakraer en smule. Blot ved at have intentionen, det er nok. Vær nu opmærksom på underlaget igen under dig. Mærk, hvordan du har det. Mærk kroppen.
Kom langsomt tilbage til dig selv i din egen tid. Og de næste 2 minutter er der musik, der bringer dig tilbage til den ydre verden.